Jeg befandt mig selv i Morocco, tror jeg. Tak for en fantastisk musikindslag. Vikingerne fascinerer moderne mennesker. De binder de skandinaviske lande sammen i et historisk og kulturelt fællesskab. Og interessen for vikingerne tiltrækker gæster fra hele verden til Vikingeskibets Museum. Vikingeskibets Museum er med til at holde historien om vikingerne levende. Jeg håber, udstillingen vil berige mange mennesker med et nyt historisk perspektiv på verdens mangfoldighed, på kulturens forskellighed og på menneskenes evner til at binde bånd og skabe nye fællesskaber ved at se det fælles menneskelige. Hermed erklærer jeg udstillingen Verden i vikingetiden for åben. Så Mary, hvad synes du om udstillingen? Det er meget fascinerende. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.